skal på en lang fangsttur sammen med 5 andre fangere. I et lille værksted er Mathias ved at bygge en hundeslede. Selvom Mathias bruger moderne værktøj, og han kan fremstille en slede på få dage, bygger hans viden om sledens geniale konstruktion og egenskaber på århundreders traditioner. Det er kun i Thule-distriktet og i Nordvest- og Østgrønland, man bruger hundeslede. I Sydgrønland fryser havet ikke til om vinteren, og derfor er der ikke hundeslede. Drengene hygger sig sammen med Mathias, og om ikke mange år skal de måske overtage arbejdet som fangere og fiskere. Derfor må de lære en lang række ting, for eksempel at bygge en hundeslede. En hundeslede skal være solidt bygget, så den kan klare besværlig kørsel, selv når der er læs på. Sledens konstruktion skal være tilpasset det vilkår, hvorunder den skal bruges. Og her i Vestgrønland kører man mest på land, og sledesnuden bruger meget, fordi det skal passe til ujævnt terræn. I Østgrønland er sleden mindre og lettere og med brede midler. Det passer bedst til kørsel i områder med meget sne. Thulefolket skal ofte rejse langt på slede og tit med hele familien. Derfor er slederne der lange. Det er bedst til haviskørsel, hvor sleden af og til skal kunne komme over revner i isen. Mathias bygger en typisk godhavnerslede. Den skal kunne bruges til kørsel både på land og på havis. Isaias har omkring 18-20 hunde, og han fodrer dem kun 1 gang i døgnet. I dag får det den bedste og kraftigste kost, nemlig hvalroskød med hud og spæk. Hundene skal være stærke til fangstturen i morgen. Det er også almindeligt at fodre hundene med frossen fisk og hvalkød og tørrede amasatter, en lille fisk, som er meget vitaminrig. I Godhavn er der omkring 2.000 sledehunde. De skal altid være lænkede, kun hvalpe og gravide taver må gå løse. Man må huske, at hundene ikke er almindelige husdyr, men i virkeligheden halvvilde rovdyr. I gamle dage var det et meget stort arbejde at lave en hundeslede. I polarklimaet findes ingen træbevoksning, så ofte var den eneste mulighed for at skaffe træ til sledebygning at samle drivtømmer om sommeren. Og da grønlænderne dengang heller ikke havde metal, forarbejdede de blandt andet ben til forsåling af sledemidlen. En slede skal kunne glide godt og let. På langfart er det livsvigtigt for sledekøreren, at hundene ikke anstrenger sig unødigt. Mathias bruger en jernskinne som midesål. Den bliver helt blank og glat, når sleden kører.
I gamle dage rørte for eksempel tulefolket jord og ler i vand og brugte denne vælling som belægning på glidefladen. Den frøs øjeblikkeligt fast og kunne blive fuldstændig glat. Man brugte også vandråskin, benstykker og valbarter til forsåling af midden. Den ene slideside er færdig. Mathias skal til at lave den anden, men drengene vil nu ud og lege. Fangererhvervet i Grønland er måske det farligste og hårdeste arbejde i verden. Og når drengene leger, har legen næsten altid en alvorlig baggrund. Når børnene bliver voksne, skal de nemlig overtage fanger- og fiskerarbejdet, der sikrer, at tilværelsen i bygdesamfundet kan fortsætte. Legen er derfor en lang træning i at blive dygtige slidekuske og i at træne store hvalpe til at blive lydige, stærke slidehunde. Isaias trænede slidehunde er parate til fangstturen i morgen. Og drengene skal øve sig længe endnu, inden de alene kan tage på fangst. Mathias er kommet langt med bygningen af den nye slæde. De 2 slædesider er færdige, og Mathias skal forbinde dem med tværbrædder. De kan sættes fast på forskellige måder, og det er meget vigtigt for slædens styrke, at arbejdet bliver gjort omhyggeligt og godt. Mathias bruger trækiler til at fastgøre tværbrædderne. Det klemmer brættet fast til slædesidens overkant ved hjælp af en metalbøjle, der er gjort fast på træmidden. Men på en typisk godhavnerslede sures tværbrædderne også. Mathias har boret huller i middesiden, så han kan binde tværbrædderne fast. Denne metode gør slæden smidig til kørsel i meget ujævnt terræn. I gamle dage brugte grønlænderne skinremme af kopperrem sælskind til dette arbejde. Inden suringen gjorde man remmen våd, og den blev så uhyre stram, når den bliver tør. I tidens løb er suringsmetoden blevet forbedret. I dag bruges stærke snore, især nylon. Nogle foretrækker tjærede snore, som bedre kan modstå fugt og vand. Opstandere er forskellige i de forskellige hundedistrikter. De er suret fast til sliden på samme effektive måde som tværbrædderne. Opstanderen skal sidde ekstra godt fast, fordi slidekøreren skal kunne skubbe, trække og hænge i den, også når der er stort læs på.
krydssnorene gør opstanderen smidig og stærk. Det er vigtigt, fordi den ved slidekørsel også bliver brugt til at hænge slidetasken og andre redskaber på. I dag skal den store slidetur foregå. 5 slider skal afsted. Det skal på fangst mere end 40 km væk, hvor der skal være mange sæler nu. Der er ingen skyer på himlen, og det er helt vindstille. Selvom det fryser omkring 20 grader, føles det ikke koldt, fordi luften er meget tør. Isaias har flere hundeslæder, han selv har bygget. Isaias bruger rigtige skinremme til skavler og samleled af ben. Når man skal køre langt, er det rart at sidde behageligt og varmt. Derfor spænder Isaias rensdyrskin fast på sliden. Man kan skyde sæler, når det ligger på isen og sole sig, eller skyde dem fra haviskanten. Men man kan også jage dem på selve havet, for eksempel fra kajak. Isaias vil i dag prøve den sidste måde. Han har selv bygget kajakken og i øvrigt lavet alle de redskaber, han skal bruge til fangst. Kun en meget dygtig fanger og erfaren slidekusk kan transportere kajak på hundeslede. Før hundene bliver spændt for sleden, skal de have seler på. Det er vigtigt, at selerne er korrekt lavet, så hundene ikke pines, når de trækker. Hver hund har sin sele, og Isaias har skrevet hundenes navne på dem. Hundene er meget ivrige efter at komme afsted. De lover med halerne og virker venlige og rare. Men det er kun Isaias, der kan give dem seler på, og det er kun ham, de adlyder. Hundene kan være farlige for fremmede mennesker, det må man ikke glemme. Og så går det afsted med 10 stærke hunde for sleden. Et par af de løse hvalpe løber med et stykke. Nu
nuannersorasi avannata imussiqin minatiassigingittut angattatigasi inukkaasa tamatiguttisukkaqatigingittut imuttuittutattatussusukkaniuti nattingidasi nuannersut imusse'usorsisimaqtarpo tunaffaliilannisukkangertarpo asissorneqartortusarsaavo isertuaqaramiliisornaappo isummikinuarsuartikittарamiu nersornavippoqimussorso imuttuttinattinnavissarput asassutannavissuarpisangikka ipaqqatnimaarnertusarsaappu tuangasaatavikkatakерartukkat unikkunittoqarsilarnerinnavissua ammatamammikkisangikka. For at komme til jagtområdet må sliderne køre et langt stykke overland. Det følger slidesporet hele tiden. Et sted kommer de til et smal, dyb sænkning, hvor der om sommeren bruser en elv. Nu er den isfast. Det kræver meget træning og en dygtig kusk at styre sliderne ned og op. Isaias skal få hundene om bag sliden, så det virker som bremse. Peter, som også er en dygtig fanger, kører ned og op med hundene foran sleden. Midtvejs på det højeste sted er der bygget en stenvarte. Den fungerer i dårligt vejr som kendingsmærke. Her er der tradition for at holde pause. Både mennesker og dyr hviler sig, inden de går videre. Dernede ligger fjordisen 4-5 kilometer borte. Fangerne skal ned på isen og længere endnu, helt ud til haviskanten. Nu vil de gå hurtigt nedad, og det er ikke anstrengende for hundene. Slidekuskene derimod skal passe på ujævnheder og farlige sten. Det kræver større dygtighed at køre ned end op.
For ikke at fryse er det vigtigt at bevæge sig af og til. Angerla styrer hundene med tilråb iv, iv til venstre, idi, idi til højre. Også pisken bruges til at dirigere hundene med, men en dygtig sledekører rammer ikke sine hunde med snærken. Alle sliderne er kommet helt ud til haviskanten. Der er 5 kilometer til land, havet er næsten 100 meter dybt, og isen kun 12-13 centimeter tyk. Kun Peter er alene kørt et stykke ind mod land. Han håber at skyde sæler, der soler sig på isen. Isaias er den eneste, der skal prøve jagtlykken på havet. I gamle dage fangede vores forfædre sæler og andre store havdyr med harpun og spyd. Gennem generationers erfaring blev disse våben udviklet til effektive, geniale fangstredskaber, specielt til brug ved fangst fra kajak. I dag bruger man riffel til sæljagt. Peter er heldig.
Han har allerede skudt en sæl og fået øje på en anden. Hundene ved, at det skal blive liggende ved sliden, indtil Peter giver signal eller kommer tilbage. Han bruger et hvidt skydesejl, så han kan snige sig næsten lydløst tæt ind på sælen, uden at blive set. Isaias havde ikke jagtheld i dag, men måske i morgen. Det er utroligt, at det spinkle fartøj kan bære en voksen mand. Det er blevet hen på eftermiddagen. Der er langt tilbage, og både mennesker og dyr er trætte og sultne, så sliderne vender hjem af. (12.000) menneskers eksistensgrundlag i Grønland er i dag baseret på fangst. Men hele den grønlandske kultur hviler på dette erhverv. Og i århundreder har mandens rolle været at fange og fiske, mens kvindens rolle har været at flænse og bearbejde byttet. Til det formål anvender hun en speciel kvindekniv, en ulu, som den hedder på grønlandsk. Sælskind bliver brugt til kamikker, tøj og redskaber. Tidligere blev spækket brugt til opvarmning og belysning, og selvfølgelig til at spise sammen med kødet. Det sidste gør vi stadig. Sælkød er meget vitaminrig og en nødvendig kraftig føde, som ikke kan undværes i fangerdistrikterne i arktiske egne. Det har været en god dag for Peter og hans familie.
Måske bliver dagen i morgen lige så god. Isaias fangede ingen sæl på havet. I morgen vil han på hundeslide køre ud og rygte sine sælgang. Der er sæl, måske. Måske imra, som vi siger i Grønland. Inger startuafti mussapat, ukiorittarangatsugalunnermik, tamassakadatit inunissat, soanna versagagililupitsammik, kadatit nunaminni tässä pissusissarat, atlatangattatit sussammat. Nuannossoatit avannata, tusamanattoaati kajungonnatto, avannappa sissukadattata, atatluatsigaatit naderangitto, atottuinnarit mussertissertisumi, tässä kadatit inusissa.